Gud har en mission. Alle verdens kristne er kaldet ind i et fællesskab, hvor vi på tværs af folk, grænser og kulturer skal forkynde evangeliet om Jesus Kristus som Guds søn og verdens frelser. Mekane Jesus betyder stedet, hvor Jesus bor. Kirken har 4,5 millioner medlemmer og er en af de hurtigst voksende kirker i verden, med 150.000 nye døbte hvert år. በሥጋዬ በክርስቶስ መከራ የጎደለውን ይፈጽማለሁ። Mekane Jesus-kirken i Etiopien prioriterer at nå nye grupper af mennesker med evangeliet, også blandt de mange muslimer i landet. På landsplan ledes Mekane Jesus-kirken her fra hovedkontoret i Addis Ababa, hvor Lars Kjær Knudsen fungerer som koordinator for Dansk Etioper-mission. Dansk Etioper-mission støtter Mekane Jesus-kirkens evangeliserende arbejde med kurser og penge til uddannelse af evangelister, præster og lægfolk. Lars Kjær Knudsen er på vej til Varebebartu-synoden i Dodola, cirka 400 km syd for hovedstaden Addis Ababa. Her i Kokossa skal vi besøge evangelisten Ato Sado. Han er evangelist og arbejder i dette distrikt, som er et muslimsk domineret område. Ato Sado, der er 33 år, er en af dem, der brænder for, at evangeliet skal komme længere ud, så mennesker må blive frelst. Jeg var muslim indtil 1991. Min fætter var blevet kristen, og han vidnede for mig og gav mig en bibel. Jeg læste i Bibelen og ønskede at sammenligne islam og kristendommen og finde sandheden. Jeg kom til tro og tog imod Jesus Kristus som min personlige frelser. Min muslimske familie forfulgte mig. For dem var jeg som en udlænding. De slog mig og udstødte mig. Men i dag har jeg et godt forhold til familien. Jeg kom på bibelskole i Dodola i 2004 og vendte så tilbage her til min hjemby som evangelist og begyndte at tjene Jesus. Dengang var der kun 6 personer i menigheden. I dag er vi vokset til 30. Nu er der 11 menigheder i området og 8 evangelister. Mange ønsker at høre evangeliet og komme til tro. Mekane Jesus-kirkens vækst skyldes for en stor del almindelige kristne menneskers iver for, at andre skal høre evangeliet om Jesus og komme til tro på ham. Etiopiens kristne lever tæt sammen med Gud i hverdagen. Bønnen er deres kraftfelt, og kirken vokser. Kirkens holistiske menneskesyn medvirker også til kirkens vækst. Man har omsorg for hele mennesket og alle dets behov, både åndeligt og fysisk.
Mekane Jesuskirkens menigheder er mangfoldige og forskellige i størrelse og udtryk. En kirke i stor vækst, men med et behov for fortsat støtte. Jeg vil gerne læse teologi på præsteseminaret. Vi har brug for jeres hjælp og forbøn. Bed for mig, for vores kirkebyggeri og for støtte og opbakning til evangelisternes arbejde.